at vide, at du kun havde 1 dag tilbage at være minister i. Hvad vil du så gøre? Hvad vil Lars Løkke gøre? Jeg tror, jeg vil hæve lidt penge på statens konto. Løb ned og shop det fadelsanlæg, jeg altid har tænkt på. Vink, når jeg så Anders Fogh, hallo. Vi skal drikke os fulde, for nu er der jo valg. Jeg vil have den minister, jeg elsker ved min side. Hænge ud i baren, til jeg får en hemorrhide. Jeg vil ringe rundt til gamle venner og kolleger og sige til dem, at nu er jeg ikke minister mere. Ikke minister mere. Ikke minister mere. Hvad vil du gøre, Søren Pind? Jo, der ville være en masse lovforslag, jeg skulle makulere. En masse venner og familie, jeg skulle assimilere. Hvis jeg ikke bliver genvalgt, skal jeg ud og diskutere, og måske rase af ved at tæske på en nip. Så vil jeg sige til Rød Blok, de ikke fatter en pind, og er dumme. Ville Søvndal, han kan stikke pipen ind. Jeg vil tørre min afføring ud over en væg med graffiti, og sende skæve dræberøjne til en gammel hippie. Gammel hippie. Gammel hippie. Men hvad vil du gøre, Lene Espersen? Jo, jeg vil ringe til Ryanair og høre, om de har billetter. Så vil jeg pakke en taske med læbestift og stiletter. Så kan min mand blive derhjemme og lave krebinetter. For nu tager Lenemor ned på Ibiza og Petter. Jeg vil jagte og indfange hende der Johanne og tatovere Lenes bitch midt i hendes pande. Så er det noget at snakke om på Enhedslistens møde. Lene E. er utilregnelig, hver gang hun har det røde. En dag tilbage. Wow, stop. Det der, det var ikke godt. Nej, det kan man jo ikke. Ej, for pokker da. Det skulle synges, mand. Prøv at høre her. Jeg tror, jeg kender en, der kan hjælpe os en lille smule. Det er Louise Bjerg. Hej Louise, det er mig, Britt. Og Lars fra Konova. Ja, hej. Louise, du synger som en drøm, så jeg tænkte på, kunne du ikke hjælpe os med at synge noget? Jo, det kan jeg godt, bare det ikke er sådan et eller andet sådan valghalløj eller sådan noget, det? Nej, det er det bestemt ikke. Okay, det er okay. En dag tilbage. Lev mens du gør det, stem hvis du tør det. En dag tilbage. Lev mens du gør det, stem hvis du tør det. En dag tilbage. Lev mens du gør det, stem hvis du tør det. Brian Mikkelsen. En dag tilbage. Jo. Lev mens du gør det, stem hvis du tør det. Jo. Jeg vil bede folk kalde mig minister Harry Potter og trylle hele Thornings fjes fyldt med røde kopper. Så vil jeg tage min tryllestav og trylle lort om til guld og flashe det for de røde svin, der er vinde og skæv og fuld. Jeg vil købe en stor bil for at vise jer ved muffen. Jeg har opfundet mange skarpe knive i skuffen, og du kan få et vagt med luffen, hvis du er en af de skaters. Brian M står for magisk, så lær det player haters. Men hvad med dig, Inger Støjberg? Jeg ville mindes alle de gode ting, jeg har udrettet som minister. For eksempel dengang i kantinen, hvor jeg hentede medister. Og så kom jeg med gode råd, da Lars Løkke fik blister, og hjalp ham med at slappe af, når han blev sur og bister. Da vi satte valgplakater op, var det mig, der stod for klister. Og så var der dengang, hvor jeg... jeg var også... og det var måske i virkeligheden det hele. Men lidt har også ret. Fister!